Yes, det er min tur til at lave en lille video-update. Jeg har ligget lidt på den anden side i forhold til Tobi, må man sige. Sidste uge skulle være en uge. Det blev den også. Jeg var syg mandag, tirsdag og onsdag. Så der fik jeg slet ikke trænet. Det er ikke sådan, når man bliver hostet op i hovedet hver anden time og får taget snot af diverse steder. Jeg har været på et kystlivredkursus her fredag, lørdag og søndag. Og der har været et program fra 7 om morgenen til 10 om aftenen. Det har været rimelig presset. Det har heller ikke lige på trænet. Men der var også lidt dårlig mave fredag og lørdag. Lidt tyndskid. I går blev der løbet stille og roligt på 40 minutter. Svømmet en time, 3 kilometer. Og jeg fik svømmet nogle gode intensive intervaller. I morges var jeg ude at løbe 35 minutter. Løb bare en masse bakkeintervaller. Og nu står den på 2 timer på home trainer. Men klokken den er ved at nærme sig 9. Det har været en lidt presset dag. Jeg blev forlænget lidt på arbejde i dag. Og da jeg kom hjem, var det meningen, at jeg lige skulle ligge lidt på sofaen. Og der var så Paris-Nice, så blev jeg selvfølgelig nødt til lige at se. Og som der er med cykelløb, falder man altid i søvn. Så jeg fik en god morfar på 1,5 time, tror jeg det blev til. Og så er der lige en masse praktiske ting, der skal ordnes. Så det bliver en lidt sen træningstur. Så jeg er færdig her kl. 11. I morgen skal jeg op kl. 5, og jeg skal ind og spinde. Så hvis jeg er heldig, kan jeg lige nå 6 timer søvn. Så det var bare dejligt.